Som håndbrygger, der er det jo nemt, når man har 20-30 liter at lave eksperimenter. Og jeg er sådan meget eksperimenterende. Jeg vil gerne sådan prøve noget nyt. Jeg vil også gerne prøve at blive perfektionist på nogle øl. Og det, jeg synes, jeg prøver at formå begge dele, ikke? Så ryk op til de her. Vi laver omkring 500-600 liter her. Og det er ikke så meget, når man snakker bryggerier stadigvæk. Det er mere end hvad vi kan drikke på et år, sikkert. Hvad især, ikke? Ja. Men når det ligesom kommer ud, så er det en fin størrelse at lave eksperimenterne. Og det er altså inspirationen, den kommer fra andre øl, når jeg er ude og smage nogle andre øl. Og ja, bare ved at læse, hvad andre laver. Ikke? Så er det lidt at prøve sig frem hele tiden. Ikke? Så når jeg laver for eksempel en ny øl som den her, det er en, det jeg har lavet på et lille anlæg først. Jeg føler mig så erfaren nu, så jeg kan godt sidde teoretisk og lave en opskrift og tænke, jamen sådan kommer den til at smage, og sådan kommer den til at se ud. Så jeg behøver ikke at lave den i lille skala først. Ja. Det er der mange andre, der gør. Ja. Det er også et talent, du så har fået udviklet. Ja, jeg tror mere, det er erfaring også, ikke? Ja. At ligesom prøve at holde øje med hele tiden. Jamen, hvad var det, den ændring, jeg lavede der, den gjorde? Ja. Og dengang jeg var hobbybrygger, der gjorde jeg det ikke bare for at få en masse øl. Altså, min familie, de blev jævnt trætte af mig, fordi jeg havde sådan nogle små spande, fordi for mig var det ikke mængden. Der var det mere med at prøve forskellige gærtyper og humletyper. Så jeg havde måske 15-20 små beholdere stående i stuen, som stod og blup, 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 og det duftede også, ikke? Ja. Jeg var lidt træt af mig i den periode. Men det var godt, fordi det var sådan en ligesom form for grundforskning for mig i hvert fald. Ikke?